Hej. Hvad laver du? Spiser jordbær. Hvad for nogle jordbær? Det er sådan lidt forskelligt. Nogle gange er der sådan nogle jordbær. Så nogle gange er der sådan nogle her. Hvad for nogle er bedst? Så jeg vil sige, at det er ligesom at sige, hvad kan vi bedst lide, en kamel eller en dromedar? Altså, det er jo næsten det samme, ikke? Men alligevel, man kan ikke helt sammenligne det. Jeg synes, de er gode på hver deres måde. Altså, 2 pukler eller 1 pukkel. Men I har jo helt ret. Hvorfor har jeg dog aldrig i mit liv tænkt på at sammenligne et jordbær og en kamel før? Jeg ved det ikke. Den første er sødest. Ja, men de små, de har sådan en speciel smag. Det er nok kernet. Okay. Du tabte det. Det er dumt. Ej, en lav! Hvad har du tænkt dig at gøre med den der, Ditte? Jeg vil sætte den ud på et andet jordbær. På et andet jordbær. Hvorfor det, Ditte? Så spiser jeg dem det jo. Sæt den ud på et blad. Den har sgu være mere brug for det end dig, Rit. Ej, jeg tror faktisk, måske... Det kan godt være, at den bare har forvildet sig hen på en jordbær. Måske er det faktisk ikke den spil. Og Ditte, hvor har vi de her jordbær fra? Fra bag ved posthuset. Har vi selv på dem her? Skråningen.